Hej og velkommen til Giver Xander en udfordring. I dag har vi fået en udfordring at kysse hinanden af Simone Hus Jensen. Var det Simone? Ja. Nå, okay. Det var sgu da Lisa. Nej, der skal vi spise remoulade. Nå ja. Okay. Jeg har det ikke særlig godt med den her situation, Alexander. Det skal lige... Okay. Jeg får det dårligt. Okay. Okay. Hvad laver du med en kat der? Jeg holder mig for øjnene. Okay. Jeg kan ikke komme for Jeg øjnene. Hvor er det Fuck! Jeg har det slet ikke godt med den her situation. Okay. Ja. Det går sjovt, når man er stiv sådan noget her. Ja, det var så en udfordring mere. Skrid til helvede, Simone.